Okay. It works. It's gonna be a bit of a. Good at hardware, software is. It'll catch up. Maybe. Nice. Ooh. Ooh. The demo effect. Yeah, exactly. So this is. Oi, oi, oi. So this is one step faster. Are you kidding me? A little bit faster. And now we need to hold this, yeah? Aha, you got a live view. Take this little video as well. Yeah, that is pretty cool. And then it finds this one and move it somewhere else. Men det er det, de kan. Du får også det her megastik her, ikke? I mean, you don't have to use all the functionality, right? Also, you don't need it, for example. You don't need voice. Pandemic kind of slowed us down in terms of coming out, but now we are here. We get to say, we are super interested to get our robots into, but I mean, the streets, like, they already, but we also want to get into research institutes, for example, like the HMS today, we have a lot of projects there, but you know. Holy camoly. Okay, forestil jer, hvis kasser robots blev samlet her. Ja, så kunne det blive hurtigt. Der er 100 robotter omkring. Prøv at se der. De der, de drejer rundt og trykker ind, og de kører rundt. Du når ikke engang at se det. Hold nu kæft. Tikke, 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 tikke. Stoppe og køre frem og tilbage, og det kører eddermame hurtigt der rundt til kanten, men det kan kun køre rundt i ringen eller noget, ja, det kan det jo så. Ja, det kan også. Camera interface. Nå, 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 nå. Okay, jeg tror, du stod kan. Hvad siger I så? Så har vi her en robot, der kan flytte. Nå, den sætter måske en pakning på. Så se det. Det er måske det, den gør. Se der, den har gang i en pakning der. Så det er den her robot, den kan sætte pakning på. En robot, der har kostet 28 milliarder trilliarder at bygge designen. Jeg siger det bare. Ja, men jeg vil lige gerne bare være. Den her er altså ret fræk, den her. Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Så kører der en stålkugle rundt der, og så har de et force feedback system herude, så de ved præcis, hvor den er henne. Så skal de jo til det. Jeg tror faktisk, hvis du finder dig selv hjemme. Den kører eddermame hurtigt, den gør. Ja, det er sindssygt, man. Jeg prøver at se størrelsen på de motorer der. Jeg er så til at få stress af det der.
Jo, jo. Det er præcis. De er mega personale. Det kører altså hurtigt det her, det må man altså sige. Hold nu kæft, mand. Sådan kører is. Ja, ja. Åh, sygt nok, mand. Det er sgu noget, der kan noget af det her. And this is 40 kilos. Læg mærke til, at så kører de der rundt dernede, og hvad? Så er det sådan noget, der bare kan køre rundt på, og de der, de kører rundt derude, hvad? Og den her robot har bare fuldstændig frihed i alle joints til at køre rundt fuldstændig lige så mange gange, den har lyst til. Der er ikke nogen ledninger, der bliver snoet sammen her. Det er altså ganske fantastisk. What the heck is this? Cyclops. Is this called cycloid? Cycloid. It says on it. Look, it looks like sinus. Wow, this is really cool. Den hen og så samler den flere op. Er det ost? Det her, det er ostesamleren. Så stakker den, og så er der den anden en, der ligger og jammer derop. Der er der sindssygt mand inden. Jeg ved, hvor mange kilo det der hoved, det vejer, der flytter rundt på så hurtigt, ikke? Det ved jeg da ikke. Den er ved at ryste. Det går bare meget langsomt. Nå. Ryste. Nå ja, så kan den lave en lille drinks. Lille drinks. Nå ja. Den bliver bare ved.